Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Som altid må jeg meget gerne efterlade et like, hvis vi kan nå de 200 likes, bliver super, super glad. Og ja, så skriv et spørgsmål, fordi at jeg svarer på jeres spørgsmål. Det er spørgsmålet fra Claudia Melgaard, som spørger, hvor Spilministeriet er blevet af. Jamen, de andre havde desværre ikke tid til at hjælpe mig på den her kanal. Og så er de til gengæld begyndt at lave deres egne ting, og det er jo så bare roligt, de uploader sådan på deres egne kanaler. Så hvis I går ud på forsiden, så har jeg faktisk lavet links til dem, og jeg håber lidt, at jeg kan lave nogle videoer med dem på et tidspunkt, hvor jeg lige siger, hvad der er sket og sådan noget. Der er ikke sket noget specielt, de andre havde bare ikke tid til at uploade så ofte, og så ville de hellere lave deres egne kanaler, hvor de kunne uploade lidt, når de selv havde lyst, så de havde lidt mere ejerskab over tingene, så der er altså ikke sket noget. Så vi er stadig bedste venner og skriver sammen hver dag, og jeg arbejder faktisk sammen med Thomas ude på DR, så vi ser hinanden hver dag. Okay, lad os så smutte tilbage til spillet, og husk, at hvis I gerne vil have læst jeres spørgsmål op, så skriv nogle spørgsmål. Så vil jeg prøve at samle dem sammen. Okay, lad os smutte ind igen. Vi skulle finde en Frillish og bestille en kaffe, faktisk. Det var faktisk det, vi skulle. Var der ikke en Frillish herinde? Eller er de alle sammen smuttet? Nej, der står en der. Frill. Jeg vil gerne bestille en kaffe. Og kan du tage ordre, hva'? Vi skal have noget kaffe, Tim. Helt sort kaffe. Okay, jeg har lige skrevet det ned. Hvad for noget skal jeg have? Okay, jeg kan bare bestemme, hvad jeg vil. Iskaffe. Lad os få noget iskaffe. Den spørger, hvor meget sukker vi vil have. 2 cubes. En af hver, hva'? Når du har skrevet helt ned, så kan vi bestille til Frillish. Okay, men var det her noget specielt, vi skulle? Nej, okay, det tror jeg bare, det er stille og roligt. Men mindre der er en kombination af drinks, man skal bestille for at få et eller andet hemmeligt. Det kan faktisk godt være. Wow, meget bedre. Nogle gange er en iskaffe bare det præcise. Og jeg havde helt glemt, hvor dejligt det her var. Jeg havde heller ikke spist noget, siden vi sneg os ind i den der fabrik der. Ja, at være detektiv er rimelig hårdt arbejde. Men hvorfor proppede du sukker i din kaffe? Vi skal op og kæmpe mod Keith. Vi lyder til at være rimelig hårdkogt og ikke så søde. Kan vi bare drikke, hvad vi har bestilt, okay? Keith har i hvert fald rimelig store nerver. Eller rimelig... Han er rimelig, ikke nerver, men han er rimelig modig, når han planlægger at smule R på et luksusskib på den her måde. Ja, og den der hal gemmer altså et eller andet mærkeligt. Altså, der er slet ikke nogen, der har set det her show, altså. Jeg er helt sikker på, at de har brugt R ind i den der hal der, men vi er nødt til at få fat i noget mere information. Hvorfor taler vi ikke med de mennesker, som... Jeg tror ikke, det hjælper os at tale med de her mennesker. Vi får ikke noget nyt ud af det dog. Men vi burde snakke med Emilia. Du har ret. Det kan være, hun har gjort noget af hendes arbejde. Det har hun ret i. Lad os smutte tilbage til loungen. Jeg håber ikke, hun er blevet kidnappet eller et eller andet snask. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Why does Chinchino keep looking at me? Is there something stuck on me? Åh, grineren. Er det ikke det samme, der skete, da vi var det sidste sted med en Chinchino? Ej, lad os smutte ind igen. Det kan være, at vi får noget ud af det her. Noget nyt. Noget helt nyt at vide hernede. Det kunne være så fint. Dyk. Saving. Hvad har vi herinde? What? It's coming from this room. Excuse me, hello? Is everything okay? Rose Milton. Okay. I'm sorry about that. A strange thing was in my bag. Sorry to make such a scene, but it frightened me. Huh? Could I ask you to take a look? Yes, of course. Hendes taske, hvad? Hvad foregår der herinde? No. Det er den der Pokémon, tror jeg. Mask. Isn't it scary looking? Maybe it's some sort of prank. My poor Snubble was quite frightened as well. Snubble? Is it really that scared? Let's see. Oh, okay, slap A. Poor thing. Laver du, knock it off, Pikachu. Yeah, sorry. I guess it really was scared. This is a real mystery, which means a job for us. Okay, hvorfor har de fået den? Yes,
Og jeg er så glad for, at to unge mænd som jeg, eller en ung mand som dig, får forbi. Mit navn er Rose, jeg hedder Rose Milton. Mit navn er Tim, og det her det er min partner, Pikachu. Jeg bruger tasken til at rejse med. Jeg havde alt mit tøj og personlige ting ned i den. Og hvornår åbner du den sidst? Lige den her morgen, lige før vi kom på skibet. Og du har den med dig overalt? Nej, jeg har lige tjekket den ind med skibets med de ansatte her. Og da jeg gik ombord og tog den med, og så hjalp Snubbul mig med at få den ned til rummet. Jeg vil gerne have mit yndlingstæppe med ud, og så og da jeg åbnede den, så var der den her maske i stedet for inde i. Hvor kunne min rigtige kuffert være smuttet hen? Jeg har aldrig set noget som den her maske. Den er meget, meget skræmmende. Der må være en eller anden fejl sket et sted. Jo mere jeg kigger på den, jo mærkeligere er den her maske. Hvem kunne have taget en maske med den her op på skibet? Snubbul er rigtig sød og sensitiv. Jeg tror, masken gav den rimelig skræmmende. En stor forskrækkelse. Det er jeg virkelig ked af. Min Pikachu blev lige lidt for glad for at lege. Og det er helt fint. Du skal nok blive venner med Snubbul. Okay, Pikachu? Ja, selvfølgelig skal vi det. Og ikke flere pranks, okay? Okay, jeg undskylder. Okay, tro det eller ej. Jeg føler mig faktisk lidt dårligt tilpas, ved at have gjort det her. Kan vi snakke med Snubbul? Snurup. Undskyld omkring det her tidligere. Vi drillede bare. Snurup. Den er rimelig skræmt. Lad os lige efterlade den, indtil den er slappet lidt mere af. Nå, stakkels Snubbul. Det er en mærkelig maske. Er den en artikel eller sådan noget? Ser den virkelig så værdifuld ud til dig? Det ser ud som, at det er et stykke skrald, når jeg kigger på den. Er der andet, vi kan kigge på her? Det ser ikke sådan ud, gør det? Nej. Det eneste ting, der var i den her kuffert, det var masken. Ja, der er faktisk ikke noget, der kan hjælpe os med at finde den originale ejer. Der er måske et eller andet mærkeligt med taskerne. Der må være en, der har taget den forkerte kasse. Ja, det tror jeg også. Mr. Milton, vi bliver nødt til at tjekke med nogle af dem, der arbejder her, for at finde din kasse. Jeg tror, at måske er den blevet byttet ud ved et uheld med en anden. Ja, du har måske ret. Jeg skal nok lade kaptajnen vide det. Vent, kaptajnen? Ja, han er en god ven. Jeg skal nok kigge efter ham. Okay, lad mig komme med. Jeg skal nok bære tasken. Åh, tusind tak. Du er virkelig sød. Måske skal vi tage ud til loungen først. Okay, går vi bare ud så? Det tror jeg faktisk, vi gør. Okay, lad os smutte. Okay, så vi bærer tasken, og så sker der et eller andet. Kan vi vide, hvad der sker? Kan vi vide om... Og det er ham der kok. The Henri brothers were truly brilliant. Their meals were loved by Pokemon and people. Between you and me, I'm close to recreating one of their recipes. You mean the famous lost recipe? How is that possible? That's a trade secret. I figured as much. That's it for the interview. Thank you so much for your time. Oh, anytime. Especially if you're doing the interview. Oh, my goodness. There you are, Captain Eckhart. Hmm? Skipper's Captain. Well, hello there, Miss Rose. How can I help you? This may sound odd, but I'm afraid my bag has been swapped with someone else's. Look at this. I don't recognize any of the contents. I'm so sorry to hear that. We'll look into it. I really appreciate it. Tim, hello. Another mystery for you? No, not really. You know, I think I've seen this mask on the news. They said that it was stolen. What? Stolen? Impossible. There's an awful lot of strange things going on this ship. Den var blevet stjålet, den her maske. Nå, Mrs. Rose, vi holder øje med den her kuffert for nu. Vi skal nok fortælle dig, når vi ved mere omkring den. Ja. Vær sød at gøre det. Tusind tak for din hjælp, Mr. Goodman. Jeg skal nok... Jeg er oppe ved broen, eller oppe der, hvor man styrer skibet. Så please kom forbi, hvis du har brug for noget. Ved du, hvad broen er? Det er der, hvor de kontrollerer skibet. Vi kan nå op til broen ved at bruge elevatoren på den anden etage ved loungen. Nå, Mr. Graham, vi ses igen, når vi har lavet vores interview. Okay. Hvad i alverden? Og jeg tror, jeg smutter tilbage til mit rum. Tusind tak for alting. Please kom forbi, hvis du har noget tid. Jeg elsker at kalde dig omkring, herr Tim. Eller Tim. Okay.
Jeg håber, du kan finde Mrs. Miltons kuffert. Når du er færdig med mit interview, så skal vi nok hjælpe dig med at undersøge stedet. Tusind tak. Var det interessant at finde ud om showet? Desværre, vi kan ikke finde noget specifikt. Hvad mener du? Der var en masse mennesker, som sagde, at vi ikke kunne få billetter, så det er faktisk unaturligt mange, der ikke kunne få billetter. Jeg har fortalt Mr. Graham, at vi hjælper med at undersøge R. Han sagde, at GNN er glad for at hjælpe. Tusind tak, vi er glade for det. Han sagde dog, at han vil have et interview med dig, når sagen er overstået. Det skulle jeg have gættet på. Han vil helst ikke miste sådan en mulighed. Hvad var det, du talte om med den der maske der? De sagde, at den blev stjålet fra et kunstmuseum, og det var omkring 3 måneder siden. Det var en ret stor ting, fordi masken er ret meget værd. Kan vide, om det er den rigtige maske, og hvis det er, hvad fanden laver den så her? Keith er åbenbart ikke den eneste onde gut her. Det er måske muligt, at der er en tyv, der har taget masken her, og har prøvet at sælge den videre til en eller anden. Det kunne meget vel være. Mina fortalte mig alt til. Jeg er så glad for, at jeg kan hjælpe. Tusind tak her. Held og lykke med alting. Jeg vil meget gerne lave et interview med dig, når du har fundet ud af det her. Det vil være fantastisk for vores seertal. Tænker han ikke på andet end seertal? Nå, interviewet med kaptajnen er det næste. Du skal have et interview med kaptajnen. Ja, vi har fundet ud af, at kaptajnen af skibet her har en masse at tale med. Jeg gætter på, at han har en masse famøse venner. Jeg havde ikke regnet med, at der ville være et mysterium om den her kuffert. Jeg tror, det bliver meget interessant interview. Jeg skulle takke dig, Tim. Det er okay. Hvem havde troet, at det ville være den stjålne maske, hvem i alverden har fået den ombord på skibet? Den her nye sag, du følger, er meget interessant. Men det er også ret interessant med den her taske. Det vil jeg give dig ret i. Men alligevel, så er den her... han irriterer mig, ham af gutten. Det er okay. Okay, Pikachu, slap nu af. Og vi har kendt hinanden i lang tid. Okay, det er bare en masse gøjl. Jeg skal da ikke blive træt af at læse op. Wow, der er virkelig meget at læse op her på den her båd. Så er det godt, du. Jeg gider faktisk ikke snakke med dig. Yes. Det er godt at møde dig. Mit navn er Gini, og du kender Mr. Graham. Ja, jeg har mødt ham. Mr. Graham har spurgt, om jeg vil deltage i et interview, så gør mit bedste. Skal du tale om at lave mad? Ja, vi har talt om masse forskellige ting. Hvordan man bruger tid på et luksuriøst skib, og hvordan man på den bedste måde nyder et Pokémon-karneval. Og alt sådan noget. Fedt. Wow, det er en masse forskellige ting. Jeg ser frem til at se showet. Jeg kan ikke tro, at der er sket en forbrydelse her på sådan et dejligt skib. Jeg har aldrig set den der maske dog. Kan vide, hvem der har stjålet den? Okay, helt tomt her. Vi smutter ovenpå. Jeg var rimelig overrasket over, at vi fandt den der maske, og vi fandt ud af, at det var en stjålen ting. Men lad os efterlade tingene til kaptajnen, og vi bliver nødt til at finde ud af, hvad der sker med det der show. Lad os spørge kaptajnen om showet. Vi bliver nødt til at tage op til broen for at spørge kaptajnen om showet. Så det er det, vi gør. Vi tager op til anden sal. Hey, der er en besætningsmedhjælp. Der er en besætningsmedlem der. Lad os spørge, om vi kan finde elevatoren. Undskyld mig. Ja? Kan du fortælle mig, hvor elevatoren er? Vi prøver at komme op til broen. Og du kan gå op til broen ved at bruge elevatoren lige foran dig. Den her etage har elevator til højre og venstre. Men ingen af dem vil få dig derop. Men begge to vil få dig derop. Så det er lige meget, hvad for en jeg tager. Yes. Godt, Jørgen. Oversætning skills. Oh, halløjsovs. Nose passer nice. Er du kaptajnens partner? Nose. Hvad er det? Vi skulle gå foran dig, når vi taler med dig. Nose pass. Og så du kigger kun mod nord. Okay, du er lidt mærkelig, men vi kan godt gå op foran dig og snakke med dig. Okay, han er ligesom sådan en kompas, grineren. Hey, Tim. Hvad ser du nu? Nose. So I guess it really does always face north. Grineren, okay. Han kigger altid mod nord. What is it? Kan jeg hjælpe dig, Mr. Goodman? Der er noget, jeg gerne vil spørge dig om, og hvad er det? Ved du noget om det der show der? Vi vil gerne vide mere om, hvad for en slags show det er, men vi kan ikke få billetter til det. Og jeg er virkelig ked af det, men jeg ved desværre ikke så meget om showet selv. Selvom du er kaptajnen? Undskyld, jeg kan være til mere hjælp, men alle showene bliver planlagt af en komité. Hvad mener du med det? Du ser, at det her skib er lidt anderledes end andre skib. Passagererne er faktisk dem, der
ejer det. Alle rummene er privat ejet, og alt fra events til boardet og til næste destination bliver valgt af en komité, som bliver ledet af passagererne. Så passagererne har mere kraft end kaptajnen, eller mere magt end kaptajnen. Så jeg ved desværre ikke noget om, hvad for nogle shows, der bliver planlagt. Alt det bliver løst af komiteen, som jeg sagde. Jeg ser. Tusind tak. Vi prøver stadig at finde ud af, hvad Mrs. Rose suitcase er, eller hvor den er. Og vi prøver lige nu er ved at få fat i alle departementer på skibet og spørge dem omkring masken. Jeg håber i hvert fald, at hver kuffert bliver fundet og finde ud af, hvor de skal være. Holder du kufferten lige nu? Er Nosepass, den er lige foran Nosepass. Nosepass ser ud, som om han er blevet ret glad for den i hvert fald. Så han har... Nu hvor jeg tænker over det, så ser det ud, som om at ejeren af den her kuffert måske også er interesseret i det show. Da jeg havde kigget godt på den her kuffert, så fandt jeg ud af, at der var en mærkelig note på den. Hvad? Lad os se. Til skatteshowet der. Og det er iste. Og den... okay, vi skal betale... Okay, nu skal vi huske det her. Det er iste, så skal vi finde en mærkelig frillish. Og så... så står der paraplyer og gule dæk. Gule dæk chairs. Hvad betyder det? Er det en kode? Det er bare nogle mærkelige ord. Der er noget andet, jeg gerne vil spørge dig om. Den der ticket der. Jeg ved ikke, hvad det er for en billet. Den der billet. Okay, ved du hvad? Jeg tror, jeg ved, hvad vi skal. Jeg tror, jeg har regnet det her ud. Jeg ved, om vi kan det allerede. Jeg ved ikke, hvad der er en billet her. Jeg ved ikke, hvad det er for et event, men har en dags dato på det. Hvad er det for en billet? Ja. Okay, vi har et billet her. Okay. Så vi har billetten også. Hey. Det var en bizarre note, der var i den her kuffert. Jeg kan vide, hvad om den er relateret til masken på en eller anden måde. Vi kunne få en eller anden hemmelig kode, som kan få det ind i showet, men vi ved ikke, hvad det er for et show, det er. Men vi måske være i stand til at finde ud af mere, hvis vi følger de her noter. Der var en ting, som noten... der var en ting på noten, som vi kan starte med at undersøge med det samme, ikke også? Jeg tænker, den mærkelige frillish og isteen. Du har ret. Vi kan måske finde ud af, hvad for en kode det er, hvis vi taler med en frillish. Forhåbentlig kan den lede os til showet. Lad os gå ud og se frillish og se, om den kan hjælpe os. Ved I hvad? Vi skal finde en mærkelig frillish. Det kunne være den der frillish, der ikke havde det der... og så skal vi ned til nogle paraplyer, som er gule. Så jeg tror altså, vi skal hele vejen udenfor. Og så skal vi bestille iste der nemlig. Oh, hej Tim. Emilia og Mr. Graham. Velkommen tilbage. Vi talte lige om dig. Har du fundet noget ud af noget omkring showet? Altså, kaptajnen vidste ikke noget om det, men vi har formået at få fat i noget ny information. Og kufferten havde en note i den. En note? Ja, den havde nogle ting skrevet på den, og så var der nogle ting, der handlede om det der skatteshow. Det er noget af et scoop, Tim. En stjålen maske og et mystisk show. Det hele her er bare fuldt af overraskelser. Han planlægger fuldstændig at lave et eller andet program om det. Er det alt, hvad han nogensinde tænker om? Har I tænkt at undersøge, hvad noten handlede om? Ja, vi har tænkt os at prøve at finde ud af mere om, hvad der var skrevet på den der note. Okay, vi vil prøve at finde ud af mere om det her mystiske show, så. Okay, vi smutter altså her. Jeg gider ikke snakke med dem mere. Jeg tror, vi skal udenfor. Og nu er der total alarm udenfor grineren. Jeg ved ikke, om I kan høre så meget, men jeg bliver simpelthen nødt til at have åbnet vinduet. Den er mærkelig dog. Frill? Okay. Det er en usual frill. Jeg siger, du ved ikke, hvad det betyder, den mærkelige frillish. Okay. Vi kan også spørge om de andre frillish her. Frill? Men det kan være, at vi skal... nej. Det er ikke sådan noget, hvor vi skal have spurgt dem alle sammen om de andre frillishes. Den siger, at de andre frillishes på den anden... den siger, at den frillish, der er på anden del af dækket, er slacker. Fordi den ikke laver noget. Jeg ved godt, hvad det er for en, vi skal snakke med, nemlig. Jeg tror, det var den, vi snakkede med tidligere, som bare står og chiller udenfor. Og den står ovenpå og laver intet som helst. Nu skal jeg bare... Altså, jeg tror, det er den deroppe. Men lad os lige tjekke herude. Ja, der er ikke nogen gule paraplyer. Jo, der er egentlig en gul paraply. Nej, det er en orange en. Jeg tror, det er den deroppe. Men forsvandt han lige at komme tilbage, eller hvad?
Ja. Sådan er det. Okay, lad os lige gå ovenpå. Og så, så snakke med ham. Jeg tror altså, det er ham. Så hvis vi går herop, ikke? Snakker med ham her. Se om det er ham overhovedet. Jeg tror faktisk, at det måske er den nede bagved. Okay. Men jeg smutter lige hernede bagved. Jeg tror ikke, det er den alligevel. Jeg tror måske, det var den, der gik herover bagved. Var der ikke en hernede, der er chillet rundt? Nu hvor jeg husker efter, eller hvad? Det kan godt være, det var den derovre. Men lidt. Nu bliver jeg helt forvirret. Det var måske den der, jeg alligevel skulle lige læse, hvad sagde. Vi prøver lige igen. Vi prøver lige at snakke med nogen, og så læser lige over højt, hvad der står. For jeg læste heller ikke selv. Hvad sagde du? Frill? Frill? Der ringer ikke nogen... Okay. Åh, jeg ser, den accepterer åbenbart ikke drinksordre. Mhm. Okay, det er åbenbart ikke noget spændt. Den er åbenbart slet ikke så vigtig, som jeg troede. Hvad var det? Var det ikke iskaffe, jeg forresten også bestilte før? Jo, det tror jeg. Okay, det var de forskellige ordre. Nå, jeg prøver at finde ud af, hvor det vi skal hen. Og så, så ses vi i næste afsnit. This is a great spot. Tim, you agree with me, don't you? Åh, stakkels Pikachu. Han chiller. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må jeg gerne efterlade et like og en kommentar. Det her det er Detective Pikachu, og jeg regner med, at jeg ved, hvor vi skal... Hvorfor? Jeg regner med, at jeg ved, hvor vi skal hen i næste afsnit. Efterlade et like og spørg mig om nogle ting, og så ses vi. Hej hej.